Jeg har valgt voksenklassen, fordi jeg er 26 år og far, og har brug for at gå i skole med nogen, der på min egen alder. For vores undervisning generelt betyder det, at vi har en god stemning i klasselokalet. Der er ro, og der er masser af plads til at lære. Men jeg tror, at vores faglige niveau bliver afspejlet af, at der bliver stillet nogle lidt større krav fra lærerne til, at vi arbejder koncentreret og afleverer noget godt. Jeg synes helt klart, at andre skulle vælge min temaklasse, hvis de er voksne og føler, at de er klar til at lære en masse, de måske har gået glip af i dengang, de gik i folkeskole og måske i starten af gymnasiet. Det er så fedt at være her. Det er et fantastisk sted, fantastiske lærere, og der er styr på det her. Det, jeg vil fremhæve som det bedste på Efterslægten, det er lærerne. Deres engagement for hvad de laver. Altså om det er idræt, eller mediefag, eller dansk, eller historie. Det gør, at man også har lyst til at dukke op og lære. Fagligt, der er nogle steder, hvor jeg troede, jeg ikke ville kunne følge med, hvor jeg fandt ud af, at jeg kan sagtens.